Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave noget, I har efterspurgt helt vildt meget, og det er, at I køber mit tøj. Eller jeg har købt tøjet, men I vælger tøjet, ikke? Så jeg har fået tilsendt en masse links af jer inde på min Instagram, og så har jeg altså udvalgt en masse forskellige ting, nok nogle lidt sjove ting. Nu må vi se, om det ser pænt ud overhovedet på mig, men jeg tænker først, at gennemgår vi det lige, og der er altså tøj for hvad? 3.500 kroner, så tak for det, venner. Jeg har købt både på Zalando og Asos, bare fordi, at det var lidt kedeligt kun at købe et sted fra. Den første ting her. Det kan jeg godt huske, at det er et par slangeskinsbukser. Dem synes jeg faktisk var mega så nice. Jeg tror lige, vi pakker dem ud af pakken. Okay, det er et par... er der sådan noget stof? Jeg hader, når der er sådan noget. Det er et par slangeskinsbukser, og sådan slangeskin er jo mega sådan populært lige nu, men de virker mega tynde. Jeg synes, de så meget nice ud, men måske ligner... Jeg synes faktisk lige pludselig, de ligner min kat. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men dem skal jeg prøve. På en måde er de nice, på en måde kan jeg ikke lide dem. Så derfor tænker jeg, det er sådan lidt en... sådan ikke så vild ting, men nice nok at prøve. Så går der lige amok. Vi venter lige. Ja, så er vi tilbage. Det næste her, okay, hvordan er det lige... Okay, der er en bøjle med. Hvordan er det lige, det er pakket ind? Det er nogle bukser. Jeg tror, det er sådan fløjlbukser i sådan, ja, fløjlmateriale. Sjovt nok. Som I synes, jeg simpelthen skulle prøve. Jeg kan ikke engang huske at mærke det. Jeg tror, det er det Topshop. Ej, hvor mærkeligt at putte dem i sådan... What? Det er spild af plastik. Det her jo, de kunne jo bare være foldet sammen. Så kan I bedre fornemme den her. Det er sådan nogle lidt karrigule, skriggule, som faktisk ser mega nice ud, men på en måde tror jeg også bare, at de er alt for lange og ikke sidder særlig pænt på mig. På en måde kan jeg lide dem, på en måde kan jeg ikke lide dem. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener. De er både ikke mig og mega meget mig, men de er sindssygt lange, og jeg har sindssygt korte ben, så nu må vi se, om det dur. Jeg vælter helt. Her. Et par bukser mere her. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg har bestilt så mange bukser. Jeg ved ikke, hvor I sendte rigtig, rigtig mange bukser til mig. Ikke særlig mange overdele, så I vil åbenbart rigtig gerne se mig på bukser. De bukser her, de er fra Misguided. Okay, det er velour. Eller et, ja, det er velour-agtigt stof. Oh my god. Okay, det her det er åbningen. Okay, hvad? Det her, det tror jeg så meget ikke, jeg kan passe. Det ser så småt ud. Godt hvad jeg kan, men det tror jeg virkelig ikke, jeg kan. Men det, der var med de her bukser, det var formen på dem. Der kunne jeg bare se, det vil være det grimmeste i verden på mig, fordi det er sådan, de smalle ind til låret, og så går de langt ud. Og mit største sådan sted på benet, det er låret, så det skal sådan ikke fremhæves på den måde. Og så synes jeg, de er lidt sådan mærkeligt, ikke så pænt stof. Det ligner lidt sådan nogle cirkusklovnebukser, synes jeg. Så materialet gør det ikke bedre, og så ser de sindssygt lange ud. Mit problem med bukser er altså, de er for lange, så jeg ved ikke lige. Den næste ting, det er en bøllehat, og den er fra Topshop også, tror jeg. En bøllehat, som er i sådan pels, leopardpels. So cute. Prøver den bare lige hurtigt her, så kan vi lige prøve den senere også. Er det sødt? Jeg ved det ikke. Den er da meget fancy. Den er faktisk varm, føler jeg. Kan jeg bære den? Leopard i flere farver, og det er sådan noget pelsagtigt materiale, så det er dejligt. Den sidste ting fra Topshop, det er den her, som er sådan en jakkeagtig noget i sådan noget gul tern. Jeg er ikke så mega meget fan af sådan noget tern på den her måde. Jeg synes, det ligner sådan et gammelt tæppe. Og så er den sådan cropped, så jeg ved slet ikke, om det sådan er noget for mig. Jeg er ikke så vild med, når ting er cropped. Jeg synes, det ligner en jakke til et barn eller sådan noget. Det kunne være, den så nice ud med de gule bukser, det må jeg prøve sammen. Men umiddelbart er det ikke lige mig. Jeg vil hellere bare have sådan en sort eller sådan en denim farve, hvis det skal være en denim jakke. Så skal vi have den store pakke her. Se lige, altså, det er Asos her. Jeg ved ikke, jeg elsker, når Asos, de bare sender i, hvad hedder det? Når de bare er så søde og sender deres pakker i poserne, fordi det er så meget nemmere. Jeg havde papkasser. Så fik vi den åbent. Okay, hvorfor? Hvorfor er der sådan noget her i, når det er tøj? Der er ikke noget, der kan gå i stykker, det er virkelig mærkeligt. Den første ting. Okay, den er virkelig voldsom. Det er totalt paljetsag. I sendte mig rigtig mange paljetting. I sendte mig også et par sindssyge paljetbukser, hvor jeg var sådan, ej, dem ville jeg gerne prøve, fordi de var så mærkelige. Men det, der var med dem, var, at de havde ikke min størrelse tilbage. Jeg har selvfølgelig prøvet at købe min egen størrelse, men jeg ved jo selvfølgelig ikke, om tingene passer. Og nu prøver jeg lige at tage den her ud, for jeg kan ikke huske, hvad det er. Okay, det er en paljettrøje. Den sidder fast i mit hår. Okay, den ser virkelig vild ud, og den er mega tung. Hvad sker der lige der? Det var virkelig mærkeligt. Så er der den her, som jeg ikke tror, man kan se, hvad er, men den er virkelig hæslig. Altså, det kan godt være, at nogen godt kan lide den her, men jeg synes virkelig, den var hæslig. Især da jeg bestilte hjem, men jeg tænkte, nu prøver vi. Hvorfor er der et stykke papir inde i den? Det er simpelthen sådan en strik vest-agtig, som man kan have på. Altså, den varmer da sikkert og sådan noget, men jeg synes virkelig, den er grim. Altså, hvorfor skal den have det der orange og grønne, og så det lilla og sådan... I havde virkelig mange af jer sendt lilla i ting til mig. Det forstår jeg ikke. Jeg kan aldrig lilla. Det er nok derfor, men... Ej, den er virkelig ikke mig. Det ligner sådan en bedstefar. Farfar og morfar, tror jeg. Den næste ting er en, jeg håber er pæn, fordi jeg tror sådan omkring 5 af jer havde sendt link til den her. Så nu tænker jeg... Nu prøver jeg den, fordi så mange af jer havde sendt link til den. Og det er fra Monkey, og det er lidt sådan en
en buksedragt-agtig noget med et bælte. Farven på nettet var meget pænere. Den var sådan mere brun. Her er den sådan mere sådan grøn. Jeg er ikke så glad for den her farve grøn. Det er sådan slet ikke mig. Og så ser den virkelig krøllet ud og lang ud. Og virkelig tynd. Det er sådan en, jeg ville fryse ihjel i, hvis jeg gik i den nu her, når det er så koldt. Så er der et ting her, der er et sæt. Og jeg har det sådan, jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, det er mega grimt eller mega flot. Kender I det, hvor jeg sådan har noget, hvor man ikke kan finde ud af, om det er pænt eller flot? Det er sikkert sådan noget, der skal prøves på. Og så ser det enten mega godt ud, eller så ser det bare helt forfærdeligt ud. Jeg er også meget spændt på, hvad stof det er. Okay, det er sådan lidt silkeagtigt stof. Så det her, det må være trøjen, som er sådan en skjorteagtig noget. Jeg aner ikke, hvad mærke det er. Men jeg synes, der er noget nice ved det, fordi jeg kan egentlig godt lide det, men på en måde, det er sådan meget 80'er-agtigt. Det er lidt for meget, men alligevel mega nice. Men det er sådan en skjorte. Kan jo være, at det lige pludselig bliver mig, og jeg bare tænker, det er nice. Anden del i sættet åbner vi også lige. Okay, hvad? Nej, der er det også på en bøjle igen. Hvorfor gør de det? Hvorfor putter de dem på bøjler på den måde? Det er spild af plastik. Altså, prøv lige at se, hvor meget plastik der er til en nederdel. Det er jo helt latterligt. Eller er det en nederdel? Det er jo fuldstændig latterligt. Så meget plastik til et stykke tøj. Det forstår jeg simpelthen ikke. Der er nok til 4 stykker her. Eller sådan noget. Waste of miljøet. Så fandt jeg så ud af, hvad det her er. Og det er en nederdel. Den er egentlig meget nice og matcher jo til. Og nu må vi se, om det er min størrelse, om det ser nice ud sammen. Men igen, samme print. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt at prøve sådan et sæt, fordi jeg elsker sæt. Og de her farver, det er altså godt sammen. Sådan blå og pink-agtigt. Det er ikke pink. Jo, det er sgu da pink. Blå og pink, det ser altid godt ud sammen. Så tror jeg, det er den sidste ting. Og I har virkelig vel have, at jeg skulle have meget sådan lilla på. Og helt vildt meget fløjl. Det her, det er et par lilla fløjlsbukser. Hvad mærker det? Det er Asos' eget mærke. De ser igen helt vildt lange ud og ret tunge og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sat mig så meget lilla. Måske synes jeg skal gå i lilla. De her, de er på en måde mega fede, men jeg tror igen, de bliver for lange. For nu sidder jeg med dem her på min skulder, og der går de, nu ved jeg godt, jeg sidder ned, men de går ned til mine fødder. Jeg ved det ikke. Den skal måske matche sammen med den der morfars strik. Så kan være, at der sker magi, hvis de to er sammen. Så ja, nu tænker jeg, vi skal prøve tingene og se, om de fungerer, eller de bare er virkelig, virkelig mærkelige og grimme. Jeg prøver i hvert fald tøjet på, og så må vi se, hvad I siger og hvad jeg siger. Det bliver spændende. Okay, jeg håber stadig, I kan høre, hvad jeg siger, når jeg står så langt væk her. Men altså, nu har jeg taget en hvid t-shirt på, for ligesom at give alt tøjet her en fair chance. Jeg har de første bukser på her, slangebukserne. Jeg ved ikke, om I kan fornemme dem, men de er lige lidt for lange til mine små ben. Så det er i hvert fald ikke nogen, jeg kan bruge, selvom de egentlig er meget sådan rare her på. Og egentlig sådan, ser der nice nok ud, også bare så sådan en hvid basic tee her, og de er der fine nok. Men jeg kan altså ikke leve med noget, der er sådan for langt her, fordi jeg har det helt sådan her over hoften-agtigt. Og selv hvis jeg har det, så de er stadig lige lidt for lange. Det er ikke så nice. Det kan være, det er bare mig, der har ultra korte ben. Jeg oplever altid ting er alt for lange til mig. Men det er egentlig nice nok. Jeg kan godt lide printet og sådan noget, så hvis du kan lide printet, så er de meget nice. De er faktisk nicere på, end jeg troede, de ville være. Så de er faktisk godkendt. Det kunne faktisk kun have været bedre, hvis de lige var lidt kortere. Og måske også lidt tykkere, de er nok lidt kolde her til vinter. Nu sidder jeg lige her, fordi jeg skulle til at tage de næste bukser på, og så ser jeg, der er et hul i. Jeg har ikke engang prøvet dem eller noget, og så er der allerede et hul i, så jeg er sådan lidt, skal jeg prøve dem? Skal jeg ikke prøve dem? Men jeg tænker, at jeg prøver dem, fordi ellers er det ikke sjovt med det her. Men der er altså et hul i, og det har der været sådan åbenbart, siden jeg fik dem, så det er jo fedt. Godt lavet. Okay, situationen med de her bukser er, at de er for små, jeg kan ikke lukke dem, og de er også alt for lange. Altså, der er alt galt med dem her. Så det er totalt no-go. Materialet er blødt lækkert, men de er alt for lange, og det ser virkelig dumt ud, det der med, at det sådan strammer helt ind på lårene, og så går ned i sådan en disco en. Altså, jeg kan virkelig ikke lukke dem. I don't like that. Jeg kan ikke engang huske, hvad de kostede, men jeg synes overhovedet ikke, de er noget som helst værd. Så har jeg fået det næste på, som de her gule fløjlbukser, og seriøst, de er så dårlige her på. Jeg føler, at jeg er sådan helt tight og ikke kan bevæge mig. De sidder mega stramt ved maven. Alligevel er de for lange igen. Altså, jeg ved ikke, hvad det er med mig og bukser, men I kan godt se, at jeg har virkelig et problem med, alle bukser bare er for lange til mig. Når jeg køber bukser, så skal jeg virkelig altid være opmærksom på at købe dem i nogle, der ikke er særlig lange, og det har I jo ikke vidst, fordi I jo bare tænkt, nice, så alt er for langt til mig, så det er jo super. Det er jo en nice farve, men jeg synes ikke, de sidder pænt på mig. Jeg synes ikke, de er rare på, og de er for lange, så alt er bare galt. Okay, hvad? De står og sætter gardiner op derovre. Hyggeligt. Jeg tænker lige at prøve at tage den gule jakke på til, bare lige for at lave et nice outfit-agtigt, så det kommer jeg lige tilbage med. Så har jeg jakken på til os. Altså, jeg synes, jakken føles alt for lille, men det er også sådan, den er cropped, og jeg tror lige, jeg har fået et nyt nummer for lille, fordi den er sådan helt tight op ved skuldrene. Outfitmæssigt er det da måske meget nice, men det er bare slet ikke mig. Det er ikke noget, jeg vil gå i. Jeg synes, det er lidt for meget. Den er sgu ikke lige mig, og det er forkert størrelse, men jeg tænker lige, for lige at gøre outfittet sådan helt on point, så synes jeg, vi skal prøve den her hat til, fordi der er også lidt gul i, og så er det jo bare outfit goals. Er det sådan her, man ser ud, når man er fashion icon eller hvad? Jeg kan godt se ideen med sådan det gule her sammen, men med hatten til, så siger jeg lige nej tak. Så er den næste ting på, og jeg ved virkelig ikke, hvad der er med mig og bukser i dag, men altså nu har jeg de her lille fløjlsbukser på, og de er
igen alt for lange, og det sidder alt for stramt på lårene. Altså, de sidder bedre end de andre, der er mere sådan stræk i på en eller anden måde. Jeg prøver lige at gøre kameraet lidt længere ned. Nu håber jeg, at I kan se, at de er så lange, at jeg sådan strår oven på dem igen. Men jeg synes faktisk, farven er meget nice. Jeg kan godt lide sådan det her fløjelse noget. Det er rimelig ind. Og jeg kunne egentlig godt, hvis de havde været min størrelse, både længdemæssigt, og at de ikke havde strammet helt på lårene, så kunne de godt have været noget. Jeg har virkelig et problem med, at mine ben åbenbart er det korteste ben i hele verden. Det er sådan noget, men nu tænker jeg lige, at jeg skal prøve med den der mormor. Ikke mormor. Jeg tænker lige, at jeg skal prøve den der morfar vest til, for I kan se det nice outfit ud af det i hvert fald. Yes, så kører vi total outfit goals her. Altså, det kunne da sikkert være meget fint sådan at køre noget lilla sammen, men lige den her trøje her, altså jeg forstår ikke formålet med den, fordi den cutter sådan virkelig, virkelig grimt. Nu har jeg bare lige beholdt min t-shirt under, men den cutter virkelig mærkeligt, så man bare sådan har sådan en flæskearm. Det får jeg i hvert fald. Den sidder bare sådan træls. Altså, hvorfor have en strik med korte ærmer? Det har jeg heller ikke lige forstået. Så den er måske lidt sådan... Altså, jeg føler mig som en morfar i den, eller sådan noget. I don't know. Klæder den mig? Det kunne jo være, at det var sådan noget her, jeg skulle investere i, når jeg fryser helt vildt meget til vinter. At det var noget her, der kunne holde mig varmt med noget indenunder. Men det tror jeg altså ikke lige, at det vi kommer til at køre, faktisk lige umiddelbart. Jeg tror heller ikke, at den lige er mig, desværre. Men så fik vi set et flot lille outfit med morfar, strikken og fløjelsbukser. Føler det meget sådan 70'er-agtige fløjelsbukser og strik. Så er vi ved sættet her, som jeg umiddelbart ikke kunne finde ud af, om helt jeg kunne lide eller ej. Men konklusionen må nok være, at jeg synes, det bliver sådan lidt for poset. Og igen føler jeg, at vi er i en helt anden tidsalder. Føler vi i 80'erne eller et eller andet. Jeg måske lige skal prøve at stoppe den her alt for lange skjort ned i nederdelen. Altså det er sådan meget, meget, meget langt på en eller anden måde. Og jeg ved ikke lige, om det er mig. Ej, det gjorde det sgu ikke engang bedre, synes jeg. Du synes jeg bare, det blev sådan lidt konet-agtigt. I kan lige se close-up. Stoffet er sådan noget lidt silke-agtigt noget. Det bliver meget lækkert, men jeg synes, det bliver sådan lidt for voldsomt og lidt for larmende på en måde. Tingene er sådan lidt for lange, og sådan nederdelen er lige lidt for lang, synes jeg. Måske det bare igen mig, der ikke er særlig lang. Altså umiddelbart synes jeg på en eller anden måde, der er noget fedt ved det her sted, men jeg kan sgu ikke helt finde ud af det. Jeg tror, at inde på nettet, der var det bare stylet sådan her, at det var sådan lag på lag-agtigt. Det ved jeg bare ikke lige om noget. Jeg kan bære, jeg føler mig lidt som en pose. En meget farverig 80'er farvepose, der skal til 80'er fest. Okay. Det her, det var den her sådan fem af jer, eller i hvert fald virkelig, virkelig mange af jer havde sendt, som jeg skulle prøve. Og jeg er virkelig, virkelig vild med sådan ideen med den, hvis jeg lige kommer lidt tættere på. Jeg elsker det øverste stykke her med lommerne og kraven og ærmerne og sådan bindebælte. Det er jeg helt vild med. Men igen, den er for lang. Altså, det er ikke så slemt her, men det er altså sådan, at den går under min hæl og sådan halv ind under min fod. Jeg ved ikke, hvad der er galt med mine ben. Men jeg kan virkelig godt lide ideen, men farven er bare stadig heller ikke fan af. Den synes jeg heller ikke klæder mig. Så jeg tror, at hvis den her, den lige havde haft en lille smule kortere ben, og rent faktisk var den farve, som jeg sådan tror, vi alle sammen troede, den skulle være, så havde den været så mega nice. Den er selvfølgelig lidt tynd nu her til efteråret, jeg tror, jeg vil fryse i den, men jeg er vild med ideen, men I skal lige se, hvordan den burde se ud. Er vi så enige i nu, det ikke er den samme farve overhovedet? Jeg troede, den var sådan beige-brun, og sådan rigtig nice brun. Der er i hvert fald noget nice ved den her, og så er der noget, som bare slet ikke sådan dur. Jeg har den sidste ting på nu. Den er åben bagpå, fordi vi kunne ikke lukke den. Vi er i tvivl om, det er min størrelse, fordi knapperne er så svære at lukke. Og den er så tung og ikke særlig rar at have på. Og jeg føler igen, at jeg er tilbage til sådan noget helt andet tidsalder. I hvert fald sådan noget disco blandet med lidt clown-agtigt. Det er slet ikke mig. Jeg elsker paljetter, måske bare ikke de regnbuefarvede paljetter. Og den er seriøst tung og ubehagelig. Den er sådan helt Og så også det, at man ikke kan lukke den. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Altså, du glitrer den jo pænt ind i min lampe og sådan noget, men hvis det måske havde været sådan sølv eller guld, så kunne det da måske godt være meget nice. Ej, jeg har også bare sådan sort på bukser på, pifter det op og sådan noget, men det her, det er bare slet ikke mig, og den er så ubehagelig at have på, at det endnu mere bare ikke er mig. Fordi der er noget nice nok på det her farve også, men sådan ærmerne sidder bare sådan. Og det tror jeg faktisk var den sidste ting, så det er jo gået rigtig, rigtig godt. Det var simpelthen det. Nu har jeg prøvet alt tøjet, og jeg er sådan lidt, jeg føler, at jeg har prøvet at give det hele en fair chance, prøvede det hele på ordentligt og sådan haft noget til, der i det mindste passer til og sådan noget, men det var bare ikke mig. Størrelsen var bare forkert på alt, føler jeg. Jeg ved godt, at jeg ikke har købt tingene for, at det sådan nødvendigvis skulle være mig, at det skulle være lidt sjov og lidt sjov ting og sådan noget, men der var virkelig bare ikke noget, der passede i størrelsen heller. Det var virkelig sådan, okay, hvad sker der her? Men jeg håber, I synes, det var sjovt at se, men jeg synes i hvert fald, det var sjovt at lave og sjovt at prøve alle de her ting. Det er jo altid lidt noget andet, når man får tilsendt nogle ting, end hvis man bare selv køber noget, og jeg håber alle sammen, I ved, at det er meget for sjovt, det er meget for at bare prøve noget tøj, prøve noget mærkeligt tøj, I har sendt agtigt, så jeg håber ikke, I sidder derude og bliver stødt, hvis jeg siger noget, ikke er særlig pænt, og I synes, det er mega pænt, fordi det er bare min holdning. Men jeg håber, I synes, det er sjovt at se, det synes jeg i hvert fald, og så håber jeg, at vi ses i min næste video også. Og tusind tak til alle jer, der har lyst til at sende links ind til videoen, det gør mig mega glad. Og ellers håber jeg bare, I har det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej!